Flemming Jensen, I kan ikke vinde noget. I aften kun for skabslyder. At den gode Baggio var manden, der ikke formåede at klare den. Og det er altså en dag, man har ventet på siden 1970, hvor det også gik ud over italienerne. Baggio sønderknus naturligvis, men jeg synes det stadigvæk er hans præstation i betragtning af, at han har været skadet faktisk fra starten af. Det dette VM har været meget fornem. Han har vist sig som en spiller, der kan afgøre tingene på egen hånd. Og det er jo også dejligt netop at kigge tilbage på Pelé og se, at det er en mand, der glæder sig på andres vegne. Pelé, der selv var med til at vinde alle tre brasilianske verdensmesterskaber og var med til at vinde det sidste i 1970 og har ventet 24 år på den her. Jeg forstår ham altså godt. Han har været meget kritisk over for Parada undervejs i nogle avisskriverier. Men hans hjerte har hele tiden været med Brasilien, det er der ingen tvivl om. Og da Brasilien vandt i 1970 4-1 i finalen over Italien, blev de første, der vandt VM-guldet for tredje gang. Og med sejren i dag bliver de første nation, der kan bryste sig med, at de er firedobbelte verdensmestre.